Hej YouTube, så i dag der skal vi finde vinderen af mit giveaway. Og det gør vi ved, at her kan vi se, at jeg har 43 kommentarer. Så det vil sige, at der er 43, der deltager. Så går jeg ind på det, der hedder random.org og skriver herind i True Random Number Generator, at det skal være et tal mellem 1 og 43, og så finder den et helt tilfældigt tal. 27. Og så nu kommer en kedelig del, hvor jeg bare skal til at tælle mig frem, så jeg stopper lige og kommer tilbage, når jeg har gjort det. Så fik jeg lige talt ned til 27, og det bliver så Lizzie Ny. Og jeg er ikke venner med hende, men det kan vi lige hurtigt spørge hende om. Og så hvis min computer ikke lagger for meget, så kan jeg lige give hende den allerede nu. Det går bare helt rundt bag, for jeg ved, den ligger som en af de bedste ting, jeg har. Så venter jeg lige lidt, for min computer er ret langsom. Hvor er den der? Det der. Så tillykke Lizzie Ny. Og så går jeg lige herind og skriver, at jeg har fundet vinderen. Jeg kan faktisk ikke huske, om der var 2 S'er i ens navn, men det stod så bare. Så må bare leve med det, hvis det ikke er rigtigt. Og så laver jeg bare lige en anden tilfældig farve. Og så tager jeg bare rød. Så tillykke Lizzie Ny.